Hvem bliver Danmarks bedste maskot? Når du først har fået sådan en arg Vestegnstøs med hjem, så er det eddermame om at holde fat. Kampen er benhård. Hvad river du min hale? Hvad fanden er det for noget? Og alle midler tages i brug. Træls, træls, træls. Følelserne får frit løb. Det er nu, det gælder. Alt kan ske. Vi skal have Dom Pignon. I Danmarks bedste maskot. Torsdag kl. 21 på DR3.